Hej damer. Klokken den er 10:11 på formiddag. Det er den 26.12.2024. Det er en juledag i dag. Jeg har været ved at kigge lidt på det her spil, Motorcycle Mechanics Simulator 2021. Det ser virkelig sjovt ud, så det skal jeg prøve at have spillet. Men det er heller ikke det, vi skal se nu. Jeg har været ved at vi skal optage noget guitar, så jeg har lavet et lille setup til det. Vi har så jeg bruger den her gamle forstærker her som mikrofonstativ, så den holder mikrofonen, så vi kan den er placeret midt i, så vi får basfrekvenser med. Og så går det simpelthen den her mikrofon her, den går herop ind i lydkort her. Så der er direkte ind i lydkort der. Og der har vi også har vi her foran. Der har vi også et direkte input fra forstærkeren, så vi kan mixe imellem dem. Og så kører lydkort monitor output. Det kører over i den her mixer her, så vi kan køre det ud igennem monitors. Det tror jeg var setupet. Det her lydkort her, det er to lydkort. M-Audio 2626 Firewire lydkort. De sidder sammen med optisk kabel. Og så kører de ud i Firewire. Og ud i den her.